Det her, det kommer 100% til at gå galt. Velkommen til Mads og Oscar renser tank. Jeg er lidt i tvivl om der er nok, om vi kan have nok i dem her. Så må vi have hældt noget i her, og så begynde at fylde op igen. Er du klar? Tager du den ud? Jeg ved ikke, om jeg tør. Det er ærgerligt. Sweet home Alabama. Jeg har en. Altså bare lige lad det rende ned her i. Så lad det rende. Ej. Ja, den der karburator der, det er en bump. Jeg løber hen og henter den nye flaske. Den er tom. Det er ikke nødvendigt. Fuck, det ligger brunt. Ja. Der røg ikke så meget på jorden. Det havde vi faktisk ret godt kontrol over, det der, Mads. Ja. Det er meget klarere end i... Ja, man kan se. Det bliver lidt bedre her. Jeg synes faktisk lige, det er noget, de skal have lov til at sige. Det er æblejuice. Jeg håber fandme ikke, at det er sådan noget æblejuice, du drikker. Nej, det håber jeg egentlig heller ikke. Skal jeg lige bare prøve at hælde lidt mere i? Ja, og så se om det har en anden farve. Så tømmer jeg lige den her flaske her. Hvor skal vi egentlig gøre det her? Jamen det hælder vi bare tilbage i tanken, og så cykler vi ned til FDF. Jeg håber ikke, der er nogen. Så, Oscar, er du klar? With the magic flask. Prøv der. Stop. Er det samme farve? Og det var meget skidt, der er i det. Ej. Det kan være, det var det sidste, der lige kom ud der. Fuck, der er benzin ud over alt. Det var godt, vi havde den der drøbbakke med. Ja. Hvorfor er der så meget bundfald? Det er vis kameraet. Det skal vi have for minder. Yep. Tank, top dollar. Skal vi prøve med det sidste at hælde igennem? Ja, så skal vi lige have gjort det her ny flaske. Her, jeg tror, jeg har proppen i lommen. Wow. Mystisk. Hvorfor bliver det bare ved med at være ulækkert? Vi kører last round. Eller så er det, om man lige skal hælde noget vand igennem. Og så hælde igen med benzin. Nej. Fordi så har vi haft vand i, så skal vi til at være bange. Okay, det ser allerede meget bedre ud. Jeg har ikke mere. Jeg tror måske også, der er lidt bundfald i den her. Jamen, så er det fandme heller ikke meget. Nej. Det jeg ikke forstår, det er hvorfor at der ikke er bundfald i nogen af de andre der. Det er de første. Det tror jeg også, der er. Jeg tror bare, det er fordi, de ikke er på en skråning. Eller så er det fordi, det er lige det sidste, vi fik ud. Nu burde du meget gerne vil starte. Og så sælger jeg det til bilen. Hvorfor er det så gult? Nyt design, Oscar. Bundfald igen. Vi har ikke mere. Jeg er villig til at ofre lidt. Lidt. Nej, jeg tror lige, vi skal vente med. Kan jeg ringe til min far nu? Prøv.